Robert præsenterer danskernes tv-vaner. 6 ud af 10 kunne godt tænke sig tv i soveværelset. 5 ud af 10 synes, der er for meget vold i fodbold. Fire ud af 10 vil gerne have pausefestene tilbage. 2 ud af 10 har haft fantasier om metrologen på tv. Ja, ingen er ens, når det gælder tv. Derfor vil Boxer snart give dig større valgfrihed, når du skal se fjernsyn. Nemlig Boxer. Digital tv med almindelig antenne. Se mere på boxertv.dk.